Er I klar? Vi er så klar. Det er godt. Kære jer, jeg er blevet bedt om at holde en tale i dag. En rigtig festtale. Det er anledning af, at vores fine børnehus fylder 15 år. Og jeg er meget stolt af vores fællesskab mellem børn og forældre og pædagoger. Dagen i dag er planlagt af vores dedikerede festudvalg, som består af nuværende medarbejdere, godt bakket op af en gruppe engagerede forældre. I formiddag, der har vi danset disco, og I har kigget på krokodiller. Ja. Og på slanger har jeg hørt, og nogle har rørt ved dem også. Og skildpadder. Og skildpadder uden hus. Wow. I har også pustet i sæbebobler. Nej, så blev det lige. Tak til festudvalget for det store arbejde, I har lagt i at gøre dagen rigtig dejlig og særlig god for os alle sammen. Skal vi ikke lige klappe af dem en gang, for de har brugt rigtig meget tid på det. I dag er Sandløn jo blevet et kæmpestort hus, fordi vi er jo 30 medarbejdere, som er ansat her i huset til at varetage opgaven for alle vores børn mellem 0 og 6 år, sådan så de får det bedst mulige børneliv. Vi møder ind hver dag med hjertet på rette sted og med en stærk faglig pædagogisk tilgang, og så løser vi de opgaver, vi nu har hver især. Vi er ude i sol og i regn, og vi håndterer solcreme og snotnæser og glade børn og trætte børn og alt derimellem. Nogle skriver handleplaner, andre sprogtester, nogle gør rent, slår græs, ringer til VVS'er, mens andre synger, maler, skifter, putter, trøsser og tumler i botanikrummet. Huset vågner lige så stille hver dag, så summer det af liv, og så slutter det stille af igen. Hver dag som et hjerteslag, en puls, en familie, et fællesskab, krydret med de første ord, sange, samtaler, latter og trøst. Jeg har været her siden midten af maj, og det har været en tid båret af mine kollegaers store kærlighed til stedet her. Så min kollega bemærker til personalemøder, at Sandløns personale i en gruppe, som man godt gider at være en del af. Fordi vi er faglige sammen, vi er sjove sammen, vi er omsorgsfulde sammen, og vi er støttende sammen. Alt den dejlige stemning er Sandløns børn en del af hver dag, når vi griner og fjoller og synger og danser og hopper og øver os. Sandløn er et hus med en lang historie, som starter med sammenlægning af 3 børnehaver, som hed Stig Lille Børnehave, Snæppereden og Kastanjen. Huset fik tilført en vuggestue ved opstarten, og senere voksede huset med 2 stuer mere i 2016, og i dag rummer Sandløn 5 børnehavegrupper, 3 vuggestuegrupper og dagplejens legestue. Stuerne har heddet mange forskellige ting. De har heddet sommerfuglene, laverne, græshopperne, salamanderne, ungkander, musvitter, danseby, grønsanger, nattergale, haletusser, solstuen, stjernestuen, kålrummene, rumbassen, skambasserne, myrerne, honningbierne og bænkediderne. Jeg fornemmer en glæde ved naturen, dens insekter og himlens fænomener. Vores eget navn har vi dog holdt fast i, Sandløn. Vores familie i Sandløn er tæt knyttet til stedet, og vi har stadigvæk forældre i huset, som har afleveret børn her igennem de sidste 15 år. Nogle af de børn kommer aldrig rigtig hjem herfra. For eksempel som Jasmin, der har smidt sine børnesko i huset, godt passet på af sin nuværende kollega, Dorte. I dag giver Jasmin de bedste oplevelser fra sin egen børnehavetid videre til Myrestuens børn, så fint en cirkel. Så hvad er det egentlig, der gør Sandløn til vores Sandløn? Det er alle de fine mennesker, der hver dag møder ind og skaber fælles oplevelser sammen. Både store oplevelser og små oplevelser. Det første, jeg bemærkede, da jeg var på forbesøg, inden jeg søgte min stilling i huset her, er den varme og interesse og gode øjenkontakt, der er imellem store og små. Man kan se i mødet mellem den voksne og barnet, at vi har noget sammen. Og det får man lyst til at være en del af. Og det giver livsmod og livsduelighed for alle at være i det miljø, hvor man bliver set. Med ønsket om en rigtig dejlig eftermiddag sammen,
og et stort tillykke til Sande og os, der er en del af huset. Så vil jeg gerne gå hurra. Man kalder det et trefoldigt brev. Og for dem, der synes, det er lidt meget, så holder de sig for ørerne. Men for alle os andre, er I klar? Ja. Sandlyng længe leve! Hurra! Hurra!